Min emhætte suger ikke. Hvis din emhætte ikke suger, som den skal, kan det være, fordi filtrene er tilstoppet af snavs og fedt. Tag filtrene ud og kontroller, om de er rene. Snavsede og fedtede filtre rengøres bedst med Biotex vaskepulver. Alternativ kan anvendes opvaskemiddel og varmt vand. Det rene filter sættes på plads i emhætten. Er du i tvivl om din emhætte suger, som den skal, kan du lave papirtesten. Tænd for emhætten. Placer et stykke almindeligt A4-papir på filteret. Bliver papiret siddende, virker emhætten, som den skal. Falder papiret ned, suger emhætten ikke tilstrækkeligt, og kontakt derfor ejendomskontoret.